Oh my god. That's Portalen. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Jeg ser den her. Jeg vil kaste den rundt ned. Jo, god idé. Og se om den kommer tilbage. Gør det. Shit. Shit. Hvad gør vi så nu? Hop den ned. Asger, hvor er du? Hallo. Hallo, Asger. Nå, der var du. Hej, Asger. Der er du, hallo. Shit, nu lukker jeg på tøjen.